Jeg er i gang med min honey clutch fra Petit Knit, og i den her video der vil jeg vise, hvordan vi starter op på de her snipper. Jeg har allerede lavet den ene, så I kan se, hvordan den ser ud. Og så skal vi starte op på stolpelukningen sammen. Men først så vil jeg altså lige lave den anden snip hernede. Og den skal laves på mine endemasker, som sidder her på en strømpepind. Og hvis vi lige kigger på maskerne, så sidder hver anden maske jo her med et omslag. Og i de her masker, der skal vi altså have etableret noget dobbeltstrik, som vi jo kender fra bunden af. Så nu vil jeg lige finde mit garn, som er her. Og så vil jeg lige kigge på mine masker her. Den første, den ligger med omslag. Det kan være, det er omvendt hos dig, fordi du er sluttet på en anden omgang. Men omslaget, der ligger i forbindelse med masken, skal altså strikkes sammen med masken. Så den første maske her hos mig, der strikker jeg omslag og maske sammen. Sådan der. Og når jeg så har strikket en maske, så skal jeg lave et lykkeopslag. Sådan der. Og så strikker jeg bare maske for maske her. Den næste, den ligger alene. Den strikker jeg ret og laver et lykkeopslag. Sådan der. Så ligger den næste med et omslag. Der strikker jeg omslag og maske sammen. Sådan der. Og lykkeopslag. Og sådan fortsætter jeg altså over alle maskerne her på mine endemasker. Og et lykkeopslag, og så har jeg den sidste maske her, der også ligger med omslag. Sådan der. Så er alle masker strikket, og imellem hver maske, der ligger altså sådan et lykkeopslag her. Så nu vender jeg rundt til vrangsiden, og så tager jeg den første maske løst af med garnet foran arbejdet. Det hænger bare her. Og så skal jeg altså i gang med at strikke dobbeltstrik. Nu skal jeg lige have fat i den rigtige ende der. Tilbage med garnet. Og så strikker jeg hver anden maske og flytter hver anden maske. Og den jeg strikker her, det er jo det her lykkeopslag, som er lidt svært at få fat i her på den første pind. Det var der. Bag om garnet her med pinden og løst af og tilbage med garnet og strikke en ret. Fuldstændig ligesom da vi startede op på bunden. Og den sidste maske her på vrangsiden bliver også taget løst af med garnet foran arbejdet. Sådan der. Så er jeg altså fuldstændig klar til at strikke videre i dobbeltstrik her. Det antal pinde, jeg skal ifølge opskriften. Og når jeg så har gjort det, så lukker jeg af med italiensk aflukning. Og når jeg lukker af i dobbeltstrik, så hvis vi kigger her, så ligger maskerne jo faktisk en ret, en vrang, en ret, en vrang, en ret. Så jeg syr den fuldstændig ligesom når jeg lukker af i rib. Hvis du ikke kender italiensk aflukning, så skal du selvfølgelig ind og finde en video på det. Men jeg syr den altså ligesom hvis det her, det var en rib. Og så strammer jeg sådan lidt pænt til, så får du altså sådan en fin aflukning her på din dobbeltstrik. Men nu vil jeg strikke den her færdig og lukke den af, og så starter vi lige op på stolpelukningen sammen også. Nu har jeg lavet begge snipper, så nu er jeg altså klar til at starte op på den her stolpelukning. Når jeg skal starte op på den, så skal jeg samle masker op i den snip, jeg lige har lavet, og det skal jeg gøre i de 6 yderste her. Og det kan være, at man lige har brug for at lokalisere sine masker, fordi vi har jo 12 masker, som vi slår op med lykkeopslag, og dem kigger jeg lige på fra denne her side af. Og der kan vi se, at der ligger en række masker her, der er slået op her med det her lykkeopslag. Så hvis vi lige tæller, så tæller jeg altså herudfra og siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og så vender vi rundt en gang, og så ligger maskerne jo på hovedet, så der ligger de som et omvendt V. Så der er altså denne her, der er den yderste maske. Så det er altså den, jeg skal starte med at samle op i. Og når jeg skal samle op, så ligesom hernede, i stedet for kun at gå omkring et enkelt ben, så vil jeg altså også gerne herop have lidt gods med, sådan så det ikke bliver løst og hullet her i den her kant. Så hvis vi kigger her, så har jeg en række masker her, og så går jeg altså bare ind midt i den nederste maske her, og går ind sådan her,
sådan så at jeg kommer omkring 2 ben igen. Men jeg starter altså i den ende, hvor min rundpind sidder. Sådan der, og finder mit garn. Og så skal jeg samle op her, og noget siger mig, at det er meget smart at finde en hæklenål til det her. Men nu prøver jeg lige uden. Så jeg finder den yderste maske her, og går ind midt i den, og sørger for at komme omkring 2 ben her. Og så skal jeg have garnet med igennem her. Sådan der. Når jeg så er samlet op i en maske, så laver jeg lykkeopslag. Sådan der. Så samler jeg op i den næste her. Og laver lykkeopslag igen. Nu har jeg gentaget samle en maske op, lav et lykkeopslag 5 gange, så nu samler jeg altså op her i den 6. maske, og så er jeg klar til at strikke det her dobbeltstrik igen. Og dobbeltstrikken skal jo strikkes over de her masker, hvor vi så tager masker med her fra den her kant, sådan så at vi kommer til at strikke et stykke, der løber langs her. Så nu vender jeg rundt til vrangsiden og finder en strømpepind i den her hånd. Og så tager jeg pind 1, som er fra vrangsiden, hvor jeg løfter en maske løst af og strikker en ret, og det gør jeg 5 gange. Så den første løst af med garnet foran arbejdet. Og strikker en ret i det lykkeopslag, jeg har lavet. Og ret i det sidste lykkeopslag her, og den sidste maske, jeg har siddende her, løst af med garnet foran arbejdet. Og det er jo her, jeg har sat garn til, så den skal lige strammes lidt til. Nu trækker jeg altså lige den her side her ind på min rundpind, fordi det her, det skal jo strikkes sammen her. Så jeg trækker det lige ind her. Og så på pind 2, der strikker jeg stadigvæk kun over de her masker, så skal jeg lige have fat i den rigtige ende her. Der strikker jeg en ret, og tager en maske løst af med garnet foran arbejdet. Og sidste maske ret. Og så gentager jeg den første pind igen, hvor at jeg løfter en maske løst af og strikker en ret 5 gange, og løfter en maske løst af til sidst. Så den første løst af, en ret, det er det, der hedder en pind 3 i opskriften, som bare er en gentagelse af pind 1. Og den sidste maske her, løst af med garnet foran arbejdet, sådan der. Så vender jeg rundt til retsiden, og nu skal jeg have en maske fra min højre pind over på min venstre pind. Og den første, jeg har liggende her, den ligger uden omslag, så den flytter jeg bare over. Sådan der. Så nu er jeg altså i gang med det, der hedder en pind 4. Og så tager jeg den maske, jeg lige har flyttet over, og den første maske af dem, jeg har her, og strikker sammen. Og nogle gange, så vil de her masker jo ligge med omslag. Næste gang jeg når hertil, så ligger den med omslag. Så det er altså både maske, omslag og første maske fra det her arbejde, der bliver strikket sammen. Sådan der. Det var de 4 pinde. Nu gentager jeg lige pinde 1, 2 og 3 igen, og så tager vi lige pinde 4 igen med omslaget også. Så jeg vender rundt og starter på pinde 1. Det var afslutningen på min pinde 3 her. Så pinde 4, der skal jeg flytte en maske herfra, og nu ligger den med omslag, så jeg flytter både maske og omslag. Sådan der. Og så strikker jeg det sammen, altså den første maske herfra og omslag og herover
eller omslag og maske herover, så det er altså sådan nærmest 3 masker, der bliver strikket sammen her. Sådan der. Og så vil den altså langsomt flytte sig herindad. Så nu strikker jeg lige ind her, og så afslutter vi med maskesting hernede. Når vi sidder og strikker det her frem og tilbage, og kun skal tage en maske herover fra, hver anden gang, at vi når her til at skulle strikke på retsiden, så det er altså meget smart måske lige at selv kunne se, hvad man er nået til. Og hvis vi kigger her, så har jeg en maske, der går ind til her og er strikket sammen med den maske, der sidder på pinden her. Så det vil altså sige, at jeg skal ikke i gang med en pind 4, hvor jeg skal have en heroverfra. Jeg skal i gang med en pind 2, fordi at jeg sidst jeg var her, har taget en maske heroverfra. Og når jeg så når hertil igen, så kan I se, at den maske, der løber heroverfra, det er lidt svært med alt det må jeg ikke, den ligger altså helt hernede. Så nu er jeg altså nået til en pind 4, hvor at jeg skal have en maske med herfra, inden at jeg strikker min retpind her. Nu er jeg færdig med den her stolpe. Jeg har lige strikket en pind fra retsiden, hvor jeg har strikket en ret og 2 ret sammen for at reducere det her maskeantal, så jeg nu sidder med 6 masker. Så har jeg brudt garnet og sat det på en nål, og mit garn det sidder her i denne her side. Og nu skal vi altså sy det her sammen med maskesting. Så har jeg altså de 6 masker her, og så skal jeg sy det sammen med 6 masker heroppe i den her snip. Men jeg vil lige vende rundt, sådan så at jeg syr den vej, jeg plejer. Sådan der. Og så laver jeg maskesting her. Så det første jeg gør, det er, at jeg går ind i masken på min pind, fra den retning, som når man strikker ret, altså herfra. Sådan der. Og så skal jeg finde den 6. maske hernede, så jeg tæller lige herudefra, og de ligger jo omvendt nu, fordi vi lige vendte det rundt, så det er omvendte V'er, jeg kigger efter. Så jeg har den første række her, så har jeg en her, 2, 3, 4, 5, 6. Så det er altså denne her maske, jeg skal rundt om. Og der går jeg simpelthen bare ind under begge ben her. I kan se, der sidder sådan et omvendt V her. Og går ind. Sådan der. Så tager jeg masken af heroppe og går ind i den, som om det var en vrang. Altså fra den her side af. Og den bliver altså taget af. Sådan der. Så er det første sting klar. Så går jeg ind i den næste maske. Ret. Sådan der. Og den bliver på. Og så går jeg rundt om den næste maske hernede, altså det omvendte V. Sådan der. Og tager den vrang af heroppe. Det var 2 af dem. Så vrang. Undskyld. Glem hvad jeg sagde. Ret. Hvor den bliver på. Omkring en maske hernede. Sådan der. Og vrang af. Ret. Bliv på. Omkring en maske hernede. Under begge ben. Og vrang af. Nu er jeg omkring den sidste maske hernede, og kan nu tage den sidste maske vrang af her. Sådan der. Jeg vender det lige rundt en gang, så vi kan se de her maskesting her.